Det viser sig, at folk, der drikker en lille genstand en gang imellem, ja, de har mindre chance for at få demens. Okay, jeg drikker aldrig. Du drikker aldrig alkohol? Aldrig nogensinde. Okay, det lyder godt. Det lyder godt, ja. Hvor mange genstande alkohol drikker du sådan på en weekend? Det var det ret stærkt. Det varierer stærkt? Ja. Okay. Ja. Alt fra ingenting til op til flere. Til op til flere. Hvorfor står du og synger? Nej, er det en norsk. Jeg vender tilbage til dig bagefter. Hun er nordmand. Åh, nå. Ja. Det er spændende. Ja. Norge, Nordland. Norge? Ja, ja, ja. Vi okay. Okay. I drikker 60 sprit. Ja, altså, vi er tårnet også. I hvad tårnet? Ja, ja, ja. Vi er tårnet. Er det ikke gennem 12? Nej. Det er dumt. Det er dumt? Ja. Og drikke for meget alkohol? Ja. Hvis man tisser i sengen, så skal man bare lægge sig på gulvet og sove. Synes du, at man skal oplyse den danske befolkning om de positive effekter af alkohol? Ja, det synes jeg helt klart. Okay. Har du læst Merlingeren? Nej. Så har du købt lige herinde. Og så bliver man jo hurtigt sådan mærkelig. Ja. Hvad bliver du mærkelig? Ja, man har det jo så ikke så godt jo. Hvis man drikker? Ja. Det er der ikke noget til. Okay. Jeg var korvis jo i lurer i gamle dage. Okay, fint. Alkohol er pissefarligt. Tror du det? Ja, du lyder sgu da også som en, der har drukket hjernen væk, hva'? Har du ikke drukket nogen af brækkerne væk? Hvad er det for nogle brækker? Det vil ikke ændre noget. Ja, jeg tror ikke. Hvorfor tror du ikke det? Alkohol er pissefarligt. Hvis man er en hund. Du kan ikke sige nej. Nej, okay. Fint nok. Det kan ikke bevæge leveren. Fint nok. Hvis man drikker mere end 20 genstande, så ender man i seng med Gert Frank. Okay, fint nok. Der rammer cykelrytteren. Men tak skal du have. Det var så. Må jeg lige spørge dig? Hæ? Hvor meget drikker du på en gennemsnitlig uge? På en gennemsnitlig uge? 7 dage.